Pladevibratoren er beregnet til at pakke eller komprimere sand og klinkere. Pladevibratoren er kompakt, let at håndtere og har en høj komprimeringskapacitet. Forberedelse til brug af pladevibratoren. Klap skubberen op. Pladevibratoren er udstyret med et hjulunderstel og en skubber, som kan klappes op og ned for nem transport. Løft pladevibratoren og klap transporthjulene op. Lås transporthjulene med låsestiften. Løsen tankdækslet. Fyld brændstoftanken. Og luk tankdækslet. Brug kun Aspen 4-taks benzin som brændstof. Sådan bruges pladevibratoren. Kontroller, at der er tilstrækkeligt med brændstof i brændstoftanken. Åbn brændstofhanen og tænd chokeren. Brug kun chokeren til at starte en kold motor. Indstil start-stop-kontakten til position 1. Træk i startsnoren, indtil du mærker modstand. Lad startsnoren fjedre tilbage og træk igen i startsnoren med et kraftfuldt ryk. Gentag handlingen, indtil motoren starter. Slip aldrig startsnoren pludselig, når du har trukket den ud. Skub chokeren gradvist til positionen off, når motoren er startet. Sæt gashåndtaget i åben stilling. Ved den rigtige hastighed kan man mærke en svag vibration på skubberen, og pladevibratoren er let at flytte på en plan flade. Brug skubberen til at styre pladevibratoren og komprimere jorden. Før pladevibratoren i lige baner hen over jorden, indtil den er tilstrækkeligt komprimeret. Vend maskinen i god tid. Luk for gashåndtaget for at standse maskinen. Indstil start-stop-kontakten i position 0 og luk for brændstofhanen for at afbryde motoren. Rengør altid maskinen efter brug. Flise- og klinkeskæren er beregnet til hurtigt og nemt at skære klinker, betonfliser eller kantsten i den ønskede størrelse med en skærehøjde på 1 til maksimalt 12 cm. Skæren er ikke egnet til skæring af grusfliser. Sådan bruges flise- og klinkeskæren. Sæt skæren på en plan, stabil flade. Løft skærearmen. Indstil kniven i den ønskede skærehøjde ved hjælp af de to håndtag. Læg klinken eller flisen på skærebordet. Der skal være 5 mm spillerum mellem flisen og kniven. Tryk skærearmen ned mod klinken eller flisen, og tryk armen ned med stor kraft for at skære klinken eller flisen. Rengør altid maskinen efter brug.